dag vil jeg så gerne snakke om, hvilken kraft et magnetfelt påvirker en leder med. Og det kan vi opskrive ved udtrykket, at F, det er lige med. Se, B gange I gange L gange sinus til theta. Og hvis I ser herovre på vores lige flotte illustration, B det er styrken af magnetfeltet, I det er strømstyrken af den strøm, der løber i lederen, L det er længden af lederen, og sinus til theta det er vinklen mellem lederen og magnetfeltet. Og som vi kan se i vores situation herover, der er strømmen vinkelret på magnetfeltet, og det vil sige, at det her går ud af problemet, så det går ud, når at theta er 90 grader. Og hvilken enhed har magnetfeltet så? Jo, vi kan se, at kraften har enheden newton, og så er der en eller anden enhed for magnetfeltet, og det ganger vi så med enhed for ampere og meter. Og så kan vi så isolere inden for magnetfeltet, så det må have enheden newton over ampere gang meter, og det kan vi også kalde tesla. Skriver som T. Ja, vi kan også skrive det her op på vektorform, så vi kan få størrelse og retning af kraften. Så vi skriver, at kraftvektoren, den er lige med længden af lederen, gange, og så er det I-vektoren, krydset med vores B-vektor. Ja. Og der kan vi så bruge grebreglen, så hvis vi går over til den her, husk at bruge højre, så du tager dine fingre i isretning, og så griber du mod B's retning, som går ud af tavlens plan, og så vil kraften gå i tommelfingers retning, hvis det er en positiv partikel, og hvis det er en negativ ladet partikel, så vender du den om, og det er i det her tilfælde, fordi vi snakker om elektroner, der er i lederen. Så i det her tilfælde, der vil kraften altså gå opad. Og ifølge Newtons tredje lov, så kan vi sige, at den kraft, magnetfeltet påvirker lederen med, er lige så stor og modsatsrettet, som den kraft, lederen påvirker magnetfeltet med. Ja. Yes, jeg vil så udlede formlen for magnetisk kraft på en enkelt elektron, og det bliver så gjort ud for formen for magnetisk kraft på en leder, som jo er B gange I gange L gange sinus til theta. Først så dividerer jeg, fordi vi lige gik nogle ting. Hvis vi ser på den tid, det tager for en elektron at bevæge sig gennem hele lederen, jamen, så vil den svart være defineret som L over T. Og på den tiden T, der vil den samlede ladningsmængde, der passerer tværsnit i lederen, det vil være lige ved den samlede ladningsmængde af elektroner, så derfor kan vi skrive. Den samlede ladningsmængde er lige med antallet af elektroner gange med elektronens ladning. Det er en enkelt elektron. Jo, og så strømstyrken. Den er jo defineret som den numeriske værdi af den samlede ladning over T. Så vil du skrive som den samlede ladning over mængden af elektroner. Yes. Hvis vi så indsætter, skal vi lige huske at nævne, at det her det er leder. Christ. Hvis vi så indsætter strømstyrken op i formlen for lederen, jamen så vil der stå F leder er lige nu B gange over T gange L gange L gange sinus til theta. Jeps. Hvis vi så gerne bare vil have, at det er kraften for en enkelt elektron, jamen så fjerner vi bare antallet af samlede elektroner, så vi har F elektron, kraften på elektron, jamen det vil være B gange, hvad skal vi give, Q
T gange L gange sinus til theta. Ja, så skal vi rykke rundt på det. Vi kan flytte Q ud ned foran her og ikke L op, så L over T. Og hvis vi tager L over T, jamen det vil så være lige med B, så vi kan skrive kraften på en elektron. F elektron kan vi skrive som B gange Q rykker ned, Q der, gange L over T, som så er lige med B, gange V der, altså elektronens fart, gange sinus til theta. Så det er magnetisk kraft på en enkelt elektron, og det gælder faktisk for magnetisk kraft for alle partikler, uanset ledning. Jeps. Det er fint. Ja. Jeg vil så fortælle lidt om, hvordan en ladepartikel bevæger sig i et homogent magnetfelt. Hvis vi starter med at kigge på formen for kraften på en ladepartikel, så er det F er lige med den numeriske værdi af Q gange hastigheden gange B-feltet gange sinus til theta. Og hvis vi så kigger på den resulterende kraft, som vi ved Newtons anden lov ved er givet ved massen gange accelerationen, det kan vi så skrive som massen gange V i anden over R, fordi at accelerationen er givet ved V i anden over R i sin bevægelse. Så sætter vi de to kræfter lige med hinanden, og så får vi den numeriske værdi af Q gange hastigheden gange B-feltet gange sinus til theta er lige med M gange V i anden over R. Og det vi gerne vil have ud af det her, det er at få en formel for radius i den cirkelbevægelse, som partiklen bevæger sig i. Så vi isolerer for R, og så får vi R er lige med massen gange V i anden divideret med den numeriske værdi af Q gange V gange B gange sinus til theta. Og vi kan så se, at det ene V går ud med potensen, så vi får R er lige med M gange V over den numeriske værdi af Q gange B gange sinus. Hvis den her theta-værdi er lige med 90 grader, så går det her led ud, og så er der tale om en cirkelbevægelse. Hvis vi går herhen og kigger på en cirkel, og så vil kraften altid pege ind mod centrum. Kraften. Og vinklen imellem kraften og hastigheden vil være 90 grader. Og det vil være gældende på alle punkter på den her cirkel. Så vi vil altså bevæge os i en cirkelbevægelse. Eller den her ladede partikel vil bevæge sig i en cirkel, hvis vinklen mellem, eller vinklen theta mellem magnetfeltet og hastigheden er 90 grader. Og for at så bestemme retningen af det her B-felt, som den ladede partikel bevæger sig i, så kan vi bruge Grebe-reglen.